Genetik. Celler. Der findes celler i alt levende. Celler er opbygget sådan, at udenom cellen findes et skjold, der beskytter cellens indre, der kaldes cellemembranen, som vist på tegningen. Inden i cellens midte finder man cellekernen, og inden i cellekernen finder man kromosomerne. Kromosomer er en sammenviklet DNA-streng, og inde i DNA-strengen findes molekylerne adenin, thymin, guanin og cytosin. Guanin kan kun sidde sammen med cytosin, og adenin kan kun sidde sammen med thymin. Her ser vi Morten og Pernille. De har været gift i 2 år og vil nu gerne have et barn. Her ser vi deres barn. Da barnet blev født, fik det 23 kromosomer fra Morten og 23 kromosomer fra Pernille. Hunkønnet har kromosomerne XX, mens hankønnet har kromosomerne XY. Derfor er det Morten, der afgør, om det bliver en pige eller en dreng, da han både har mulighed for at give et X eller et Y-kromosom videre, og Pernille kun har mulighed for at give et X-kromosom videre. Lad os antage, at Morten har brune øjne, og Pernille hun har blå øjne. Men selvom Morten han har brune øjne, har han stadig noget blå i sig, fordi at hans far havde blå øjne, og hans mor havde brune øjne, arvede han de brune øjne, men han har stadig noget blå i sig. Det færdige skema viser, at der er 50% chance for at få brune øjne, og 50% chance for at få blå øjne for babyen. Mutationer. På billedet her kan vi se, at stofferne adenin og thymin er faldet ud af DNA-strengen. Det kan medføre misdannelser på mennesket.